Man kan naturligvis også omskrive en parameterfremstilling til en linje på normalform. Så hvis vi nu har en parameterfremstilling for en linje, som har formen x komma y er lig med 2,7 plus t gange minus 4,3. Så ved vi jo, at linjen går igennem punktet P, som har koordinatsættet 2,7. Det kan man jo aflæse her. Og den må have en retningsvektor, som har koordinatsættet minus 4,3. Det jeg skal bruge for at skrive linjens ligning op, det er en normalvektor. Og normalvektoren står jo vinkelret på retningsvektoren. Så der vil jeg finde en normalvektor ved at finde tværvektoren til retningsvektoren. Og det gør man jo ved at bytte rundt på koordinater og sætte et minus foran første koordinaten. Så en normalvektor må have koordinatsættet minus 3, minus 4. Nu har jeg et punkt, som linjen går igennem, og en normalvektor. Så ved jeg jo, at jeg kan skrive linjens ligning op ved at bruge normalvektorens første koordinat. Den er minus 3 gange x minus første koordinaten i punktet, det er 2, plus anden koordinatens normalvektoren, den er minus 4, gange y minus anden koordinaten af punktet, det er 7, og det skal give 0. Så kan vi regne det her ud. Jeg ganger ind i parentesen, så får vi minus 3 x plus 6 minus 4y plus 28 lig med 0. Og vi regner lige færdigt, så får jeg minus 3x minus 4y plus 34 er lig med 0.